I den her video vil jeg vise jer, hvordan man bruger AI til at lave underteksterne på dine YouTube-videoer, også dine danske videoer. Fordi når det kommer til YouTube, så er de jo rigtig gode til at lave autogenererede undertekster, men det er mest på engelsk. De er også begyndt at gøre det lidt på dansk nu her, men de har sådan historisk set ikke været specielt gode til det, så derfor er det her med at have en teknik til at lave de her undertekster på dansk, og også nogle høje kvalitets undertekster, det er også super fedt at vide. Så det er altså det, jeg vil vise jer i den her video. Så uden alt for meget snak, så tænker jeg bare, at vi hopper ind i min computer, og så vil jeg vise jer, hvordan man gør. Godt. Så jeg er til at starte med hoppet ind i mit redigeringsprogram, som er Final Cut Pro, fordi det allerførste, jeg skal bruge, det er faktisk lyden fra min YouTube-video. Og det kan godt være, at mange af jer bruger lidt forskellige videoredigeringsprogrammer, og så sidder jeg måske og tænker, hvordan gør jeg det så i mit program? Det kan I google ret nemt, kan jeg forestille mig, at finde en YouTube-video omkring, hvordan man gør det. Det skulle være ret nemt. Jeg har gjort præcis det samme, og der poppede en video op ret hurtigt, som viste, hvordan man eksporterede lyden. Men i hvert fald så vil jeg lige vise jer, hvordan man gør det i Final Cut Pro, for det er det, jeg plejer at bruge. Der kommer bare herop i hjørnet, og så siger jeg Export File, og så kan jeg gå herover i Settings, og så kan jeg under Format kan jeg vælge, der står det normalt under Video and Audio, og så kan jeg så sætte ned på Audio Only, og så eksportere det, og så er der altså kun lyden, der kommer ud. Og så kan jeg så vælge, om det skal være en MP3-fil eller en WAV-fil, og der plejer jeg bare at vælge en MP3-fil. Så det er egentlig bare det, vi skal bruge til at starte med. Det vil være noget lignende i dit redigeringsprogram. Jeg har prøvet lidt forskellige programmer, og det er nogenlunde samme proces i alle redigeringsprogrammer. Men som sagt, søg på YouTube og find en video omkring det. Det skulle være rimelig nemt at gå til. Og så kan det selvfølgelig godt være, at du sidder og tænker, jamen, jeg har ikke lige videoen inde i det redigeringsprogram. Jeg har den bare uploadet til YouTube. Jeg vil gerne have undertekster på, men jeg har ikke filen længere. Og så kan man også bare gøre det, at man for eksempel går ind på YouTube, finder en video her under indhold, og så kan man trykke på de 3 prikker her, og så kan man trykke på download. Og så går man egentlig bare ind og googler efter video til MP3 converter, og så plejer der at være de første resultater, det er sådan en converter, så du bare kan uploade den her videofil, som du lige har downloadet fra YouTube, og så kan du faktisk konvertere den til en lydfil i stedet for, så du har en MP3-fil. Så det er super, super nemt at gå til. Når du så har den her lydfil, enten fra dit redigeringsprogram, eller ved at gøre det her, jamen så går du ind i det, der hedder My Good Tape, fordi det her det er altså et stykke AI-software, så vidt jeg har forstået i hvert fald, hvor man bare kan uploade den her lydfil, og så transkribere den altså den her lyd for dig, så du har det underteksterne. Og så kan man downloade forskellige filtyper, alt efter hvad man skal bruge det til. Så vi prøver lige at uploade det her, og trykke på plus, og så smider vi lige lydfilen ind her, trykker overfør, og så kan jeg så vælge her og hjælpe den lidt og så sige, jamen det skal være på dansk, og transcribe. Og så går den altså i gang med at uploade filen og begynder at transkribere, og så venter vi lige til, at den er færdig. Og så kan du se, i det her tilfælde, der er jeg så logget ind, og så står der så godt nok, at jeg skal vente i op til 60 minutter. Den her service er blevet en lille smule dårligere, end den har været før. Nu kan jeg se, at der sker noget. Men i hvert fald, når man ikke har Pro-versionen, man betaler for, jamen, så skal man vente længere, end man ellers ville skulle. Men det plejer som regel at gå sådan rimelig stærkt, selvom man ikke har betalt for det. Og så tror jeg, man har tre transkriberinger om måneden på gratis version. Og så kan du se, her at den begynder at transkribere og har tidsstempler på transkriberingen. Og man kan også gå ind og justere, hvis man for eksempel gerne vil have, at transkriberingen skal være lidt mere i mindre bidder, altså sådan så timestampet ikke tager så store intervaller og så meget tekst ad gangen. Det kan man selv gå ind og justere på. Så det er ret smart. Det kan du faktisk se her, man kan gøre lige her. Så det er egentlig bare at justere på den her, og så justerer den altså intervallerne, sådan så det ligesom passer, fordi det er jo lidt en smagssag, kan man sige, i forhold til, om man vil have de her undertekster til at skifte virkelig ofte, og ikke have så meget tekst ad gangen, eller man bare gerne vil have, at det fylder skærmen ud med en masse tekst på en gang. Det er jeg personligt ikke så vild med, så derfor plejer jeg ligesom at sørge for, at tidsstemplerne er sat lidt ned, så der kommer undertekster lidt oftere, men at det er i mindre bidder, så der ikke kommer så meget på skærmen, for ellers kommer det til at fylde en hel del af skærmen på min YouTube-video. Og så er det også bare at vente. I kan se lige nu, der står den på 32%, og så venter vi lige til, at den er færdig, så vi kan downloade fil. Så vi ses lige om lidt. Så er der altså gået et par minutter. Jeg tror, der er gået omkring 5 minutter i det hele. Så det er gået relativt stærkt.
Hvis det er en større fil, og det tager længere tid, så plejer man bare at kunne uploade den, og så sender de en mail, når det er færdigt, så man kan gå ind gennem den mail og downloade det. Det vi gør nu, det er, at vi går herop, og så trykker på download, og så plejer vi at få lidt forskellige filtyper, vi kan downloade. Og til YouTube-videoer, der skal vi bare bruge den, der hedder Subtitles SRT. Så den trykker på. Trykker på tillad. Og så har vi altså downloadet den her fil hernede. Godt, så nu skal vi bare have uploadet den til vores YouTube-video, så vi kan få undertekster på den her video. Så vi går ind i YouTube Studio. Normalt så lander vi jo herinde på kontrolpanelet, så vi trykker bare på indhold herover. Finder vores video, vi gerne vil have undertekster på. Trykker på opløsninger her på den lille blyant. Og så er der noget herover, der hedder undertekster. Den kan vi trykke på. Og det kan godt være, der står lidt forskellige valgmuligheder her ved dig. Det kan også være, at den er tom. Jeg ved ikke lige, hvad der kommer til at være hos dig, men hvis den er tom, så kan du bare trykke på tilføj sprog, og så vælge dansk. Og så skal du gerne kunne udfylde den stille og roligt. I mit tilfælde, der står der så dansk videosprog. Det er sådan noget, hvor den formentlig har forsøgt at autogenerere, men umiddelbart så er der ikke nogen. Så jeg trykker bare på blyanten her, og så kommer vi ind, hvor jeg normalt kan vælge at indtaste manuelt, men i det her tilfælde har jeg altså bare den her fil. Så jeg trykker altså her på upload fil, og så har jeg noget med timing. Så jeg trykker fortsæt, og så finder jeg altså min .srt-fil her. I kan se Ideal Week Subtitles.srt. Så den vælger jeg, og så overfører den. Bum. Og så kan jeg altså se, at nu er der altså undertekster på min video, så nu mangler jeg egentlig bare at trykke udgive, og så har jeg undertekster på min YouTube-video. Super, super smart. Hvis man så tænker, ved du hvad, der er nogle fejl i den, hvis man ser videoen med undertekster osv., der var noget, der ikke lige er, som det skal være, jamen så går du altså bare ind og trykker på blyanten igen her, og så kan du altså gå ind, kigge det igennem her med timestamps og så videre, og er der nogle fejl, jamen så klikker du bare ind og retter i dem, som du har lyst. Som sagt, det er jo AI, så det er ikke altid, den lige er spot on i forhold til, hvad man siger, og nogle gange så har man, altså i hvert fald for mit vedkommende, der har jeg en tendens til at mumle nogle gange, og der har den nogle gange en tendens til at misforstå nogle af de ord, jeg siger, når jeg mumler, så det er også helt fair. Men i hvert fald, så kan man gå ind og rette det herinde, hvis man har brug for det. Så det var faktisk alt for den her video. Jeg håber, det her kommer til at spare dig for adskillige timers arbejde med at sidde og transkribere manuelt. Om det så er til YouTube eller et andet formål, så håber jeg i hvert fald, at det har hjulpet dig. Vi ses i den næste video. Moin.